Vi vil gerne fortælle om udvandringen til USA 1861 til 1930. Her er et udklip fra en avis, som fortæller, at du kan komme til USA. Mange blev søsyge og døde, før de nåede frem. Her ser I et skib, der er på vej til USA. I et skib, der sejlede til USA, var der 3 toiletter til 650 mand. Sådan her troede de, at de ville blive i USA. Men det blev til det der. Og hvis de tjente penge nok, ville det blive til det der. Her ser vi børn, der arbejder. Der var mange mennesker, der gerne ville rejse til USA. Dem, der rejste til USA, blev faktisk fattigere. Det, de transporterede deres ting i, var en kiste. Det så sådan her ud. Folk, der rejste til USA, troede, de ville få et godt liv, og at de ville blive rige og finde mega mange penge. Men der var kun én kiste til hele familien. Her er en oversigt over, hvor mange der rejste til USA. Lavet af Mariam, Sonja, Bella, Helene og Smith.